Kan du prøve kort at forklare mig de grundlæggende regler eller tankegangen bag ridesport, altså dressurridning, som jo er din sport, er din disciplin, og så helst på sådan et niveau, så både jeg og alle, der ikke kender noget som helst til ridesport, de også kan være med? Ja, altså helt basic, så går du ud på, at man har en sandkasse typisk på 20x60 meter, og så laver man nogle tricks med sin hest, og der er en række forudbestemte tricks, man skal lave, og så er det dem, som laver dem bedst muligt, der vinder, og man får karakter for hver enkelt øvelse, hedder det. Så det er sådan det basic, det går ud på. Så når man er ude at ride de større konkurrencer, så rider typisk første dagen rider alle noget, der hedder en Grand Prix, som er dressur på højeste niveau. Så anden dagen, der bliver sorteret ned, så der kun er 30 tilbage, og de får lov at ride Grand Prix Special, som stadig er en fastlagt rute, men som er den samme for alle. Sidste dagen, der er man barberet ned til 15, altså selve finalen, og der laver man sit eget program og lægger musik til, præcis som i Vild med Dans Freestyle eller andet. Ja. Okay. Og kan du fortælle lidt mere om de her grundlæggende trin? Jeg har for eksempel danset ballet, da jeg var barn. Er der også nogle grundøvelser i dressurridning, som man øver igen og igen, til man simpelthen er træt af dem? Det der er, det er, at efterhånden som hesten bliver ældre og ældre, så lærer man den først nogle meget basisøvelser, som for eksempel bare kunne rykke sig sidelængs for benet, og så bygger man mere og mere og mere på. Første gang man sætter sig på sin hest, der er den typisk 3 år, 4 år gammel, så bliver det sværere og sværere. Fra den er 3 år til 10 år, der bygger man mere og mere og mere på, altså de bliver mere og mere komplicerede øvelserne, og når hesten er cirka 9-10 år, hvis man er heldig altså, så kan man debutere den i Grand Prix, som er den sværeste klasse. Fra hesten så er 9-10 år til den er 16 eller sådan noget, der kan man igen, hvis man er heldig ikke at have skader osv., ride på Grand Prix-niveau. Og så typisk, når de bliver 17-18, så begynder de at blive for gamle, og så bliver de pensioneret. Så det tager lang tid uden en Grand Prix-hest. Og er der sådan nogle basale regler for rytterens alder også? Ja, altså man kan sige, at i Danmark er vi faktisk nogle unge piger, der er med sådan fremme på Grand Prix-niveau. Vi er nogle piger her i 20'erne, der er med. Og det er ikke sådan super typisk. Typisk så kræver det altså mere og mere erfaring. Man bliver bedre og bedre med alderen, simpelthen fordi man får flere heste igennem og prøver at uddanne flere heste. Så dem, vi rider mod, er både i 30, 40 og 50'erne og nogle enkelte i 60'erne også. Så man kan være med på indtil fysikken ligesom gør, at man ikke kan. Og man bliver typisk bedre og bedre med alderen. Er det almindeligt at sprede sig over flere discipliner, for eksempel både at være springrytter og være dressurrytter, og kan en hest også være god til begge dele? Eller være begge dele? Altså, typisk så rider de fleste rytter én disciplin, altså langt de fleste rytter. Der er nogle få, der behersker flere discipliner, men der er nogle former for ridesport, hvor man kombinerer det, for eksempel i military, hvor du både rider dressur og spring og hvad hedder det, en terrænbane. Så der kombinerer man det lidt. Men typisk toprytter, de vælger én disciplin. Med hensyn til hesten, så avler man lidt hestene efter, hvad de skal lave. For eksempel ja, dressurheste eller springheste. Men faktisk min hest, Ranør, han som ung havde han lige så fin anlæg for spring. Sådan rent teknisk. Men det er jeg så bare ikke god til. Så det blev dressur. Når du siger, du ikke er god til det, hvad handler det så om? Er det, det handler om, at jeg stoppede med at dyrke det, da jeg var 9 år gammel, tror jeg. Så det er ligesom stoppet på det niveau. Og der fangede jeg bare interessen for dressur og synes det var mest interessant. Så jeg tror ikke, jeg går tilbage til spring. Det er heller ikke sikkert, at jeg har nerver til det, fordi der tror jeg, man skal være mere modig, end jeg er. Så det handler også om, hvad man godt kan lide, og ikke bare, hvad man er god til? Altså de to ting hænger sammen? Det er helt sikkert, men jeg tror også, det hænger lidt sammen, at hvis man mærker, at man har flere for en disciplin, så bliver det nok også sjovere at lave, kunne jeg forestille mig. Og hvordan er forholdet mellem hest og rytter? Kan en dårlig rytter vinde, fordi hesten er dygtig og omvendt? Altså der er dels forholdet, sådan det samarbejde, man har. Og det, jeg synes, der er unikt med min sådan, første hest nu, Ranør, det er, at jeg har et meget specielt forhold til ham og et meget tæt samarbejde. Og når jeg går på banen og skal ride noget vigtigt, så ved jeg, at han giver 120%. Og han er virkelig en
kammerat, og han er en hest, der betyder utrolig meget for mig. Og det gør jo også, at jeg beholder ham og ikke siger ja til at sende ham afsted. Med hensyn til, om en dårlig rytter kan nå langt på en god hest og omvendt, så vil jeg sige, at en knaldgod rytter kan aldrig vinde VM på en dårlig hest. Og omvendt kan en dårlig rytter heller aldrig komme helt til tops på en superhest. Men det er klart, at man kan komme et godt stykke af vejen ved at have den rigtige hest. Det er der ingen tvivl om. Så man er afhængig af hinanden? Det er man. Og man er ikke bedre end den hest, man sidder på. Okay. Er der en anden dansk rytter, der har sagt. Ja, okay. Hvor gammel er Renør? Han er 13. Ja. Og du har haft ham fra han blev født? Ja, han er født her på gården. Og vi debuterede i Grand Prix der, da han var 10. Og det tror jeg er den største hesteoplevelse, jeg har haft nogensinde. Selvom der sad 3 mennesker i et koldt ridehus. Men altså, det var en fantastisk oplevelse. Og hvor gammel var du? Der må jeg have været 23. Hvor gammel var du første gang, du sad på en hest? Altså, det kan jeg ikke rigtig huske, men det har formentlig været før, jeg kunne gå. Fordi jeg er jo opvokset her på rideskolen, så jeg har altid haft med heste at gøre, og det har altid fanget min interesse. Og jeg fik en shetlands pony af min mormor, da jeg var 2 år. Den har jeg jo et stadig. Så det har ikke været nogen overraskelse, at jeg ligesom gik ridevejen. Jeg har altid været vild med det. Ja, for du er ud af en hestefamilie, kan man næsten sige. Det kan man godt sige, især min mor. Kan du fortælle lidt om din familiebaggrund? Ja, altså min mor og far driver gården her, hvor der både er rideskole, som min mor startede som 19-årig, og så er der landbrug og skovbrug, som min far driver. Så det ligger i blodet. Har din far slet ikke noget med hesten at gøre? Jo, han er med til både fysioterapi og passe hesten osv., men... Han rider ikke så tit. Men det gør din mor? Det gør min mor. Og har du nogen søskende? Jeg har en lillebror, ja. Og han har dyrket en masse andre sportsgrene, men han har aldrig reddet. Han har reddet, da han var yngre. Der sprang han og var rigtig god til det. Men så har han også kørt motocross og bordtennis og alt muligt. Så han har prøvet en masse forskelligt. Jeg har været meget indsporet, må man sige. Hvorfor er du en dygtig rytter? For det er du. Du er kandidat til OL, ved jeg. Det snakker vi om lidt senere. Men hvorfor, altså, udover at du har reddet i mange år, hvorfor er du så en god rytter? Jeg tror først og fremmest, fordi jeg rigtig godt kan lide det. Og jeg brænder for det. Og jeg tror, jeg vil ikke sige, at jeg altid tænker på ridning. Men det gør jeg lidt alligevel, fordi jeg går altid tænker, hvordan jeg kan forbedre tingene. Og hvis jeg har et problem, som ikke kan løses, så... prøver jeg at løse det, eller finder nogen, der kan løse det. Eller sådan. Jeg er meget orienteret mod gerne at blive en bedre rytter. Jeg er ikke specielt drevet af at vinde guldmedaljer nødvendigvis, selvom det måske lyder mærkeligt, når man er konkurrencemenneske, men jeg synes, det er fascinerende at lære et håndværk. Jeg synes, det er fascinerende, hvis man kan lære det til bunds. Og det sjove ved dressur, det er, at selvom jeg er nået op på et højt niveau osv., så er der virkelig langt endnu. Altså, på den måde, at ja, jeg har lært noget, men der er vildt langt til at blive en knaldgod rytter. Og det er så min næste spørgsmål. Hvad, er der nogen hemmelighed, eller skal man have en medfødt evne i forhold til at være en dygtig rytter? Altså, jeg tror ikke særlig... Altså, det er selvfølgelig en fordel, hvis du har lidt talent, og jeg kan godt se på, når jeg får nye elever, at der er nogen, der har nemmere ved det end andre. Men jeg tror, som eliteidrætsudøver, så er det benhårdt arbejde. 98%, og så er det 2% talent. Så jeg tror ikke på, at der er nogen, der bare kommer sådan der til det. Nu siger du lige, at du underviser os. Hvordan kan man kende en god rytter, hvis man ingenting ved om ridning og dressur? Jeg ved ikke, om man kan genkende det, men der er nogen, der bare sidder naturligt og elegant på hesten, nærmest fra de bliver sat op. Og så er der andre, som skal kæmpe mere for at få en korrekt opstilling og så videre. Så der er nogen, der bare har nemmere ved det end andre. Og hvad kigger du, hvad kigger du på? Hvis du forestiller dig, at nu sad en på en hest herovre bag ved os. Ja. Hvad vil du, kunne du beskrive altså, det sådan? Det vil mere være, hvordan følingen er med hesten på den måde. Om rytteren kan mærke de signaler, hesten kommer med, og om det er en fint følende rytter, for det skal man være meget. Når man rider, så skal du hele tiden fornemme, hvor din hest er. Og hele tiden kunne, jeg vil ikke sige forudsige, om det går galt, men hvis hesten er ved at gå lidt ud af rammen, det vil sige, at den ikke går
flot, så skal man kunne fornemme det, når den bare er en millimeter på vej ud, sådan så man redder det, før at det bliver grimt at se på. Og det kræver en meget sådan føling fra rytterens side. Og det er der nogen, der bare har enormt fint, og så er der nogen, der skal udvikle den. Og kan alle udvikle den, vil du sige? Ja, jeg tror, man kan nå rigtig, rigtig langt i ridning, hvis man gerne vil. Hvordan kan man kende en god hest? En god dressurhest, måske? Ja, med en dressurhest, der er det dels måden, den går på. Der er jo skridt, trav og galop. Og der kigger man efter nogle bestemte ting, der skal være i orden med takten i skridten, og hvor elastisk den bevæger sig i traven, for eksempel. Altså, der er nogle heste, når man ser dem, så ligner det sådan nogle gummibolde. Det er godt. Og så er der andre, der bare tager 1000 skridt på 10 sekunder. Det er ikke så godt. Så sådan store, volumøse gangarter vil vi gerne have. Og så skal den have en mentalitet, der gør, at den synes, det er fedt at arbejde, og fedt at vise sig frem, og en fighterhest skal man have, ikke? Fordi dem, der skal op og gå det allerhøjeste niveau, det er ikke de dovne heste, der er sådan lidt mere flematiske i sindet. Det er altså det er dem, der for alvor brænder og gerne vil lave noget. Hvor gammel er en hest typisk? Altså, hvor gammel skal en hest være, for at man kan ligesom aflæse de her ting? Altså, nu avler jeg jo selv alle mine heste, og jeg kan se deres temperament i løbet af få dage. Altså selvfølgelig ikke lige, hvordan bliver de at lære en sjenkelvinding, men sådan grundlæggende deres temperament er tydeligt nærmest lige fra start. Den hestetype, jeg bedst kan lide, det er dem, der er bløde i sindet, og de må godt være lidt nervøse, eller sådan, det gør ikke noget, at det er nogle heste, man skal berolige og sige, at det hele nok skal gå. Det kan jeg godt lide, fordi det er tit heste, der enormt gerne vil arbejde, og enormt gerne vil, hvad skal man sige, have belønningen for rytteren. Så det kan jeg godt lide. Hvor at jeg kan ikke så godt lide heste, der er sådan lidt langsom i hovedet og lidt for kold. Så mine heste er nok også generelt pænt tændte. Og er det en afspejling af dit eget temperament, vil du sige? Jeg tror, jeg er meget rolig. Men jeg tror, så det er det nok. Altså, jeg kan bedre lide at kunne bevare roen og overblikket, end jeg kan lide at sige, nu skal du altså lave noget. Så det ved jeg ikke. Jeg synes selv, jeg er god til at håndtere de der heste, der kræver en rytter, der har meget ro på. Du er mere til gulerod end til pisk. Ja, det kan man sige. Ja, okay. Og hvor tidligt begynder man at træne hesten? Altså, du sagde, den er omkring 6 år? 3 år. 3 år? Ja. Ja. Men man starter meget tidligere, går jeg ud fra. Ja, man lærer dem at få løftet ben og stå bundet og alt sådan noget, når de er yngre end det. Men ellers primært går de faktisk bare på fold og vokser. Og er heste, havde han sagt, får lov at være langhåret og så videre, når de er under 3 år. Og så går man i gang derfra. Men altså, det kommer også an på hesten nu. For eksempel Ranør, eller Nørden, som han bliver kaldt. Den, som er min bedste hest her, ikke? Ham arbejdede jeg enormt meget med, da han var yngre og gik mange ture med og sådan noget, fordi han var meget speciel i sindet og krævede sådan, at man arbejdede med ham, for han fik tillid og så videre. Så den har jeg arbejdet meget med, hvor Karisma, som er min næste hest på 7 år, 8 år, det var et flaskeføl på den måde. Vi mistede hoppen, da den folede med hende. Og den fik bare spark ud på folk, og så tog vi det ind, da den var 3, fordi der skal man virkelig passe på med ikke at nusse for meget med dem, fordi i forvejen er de nok lidt for meget mennesker i forhold til heste. Ikke? Så det kommer virkelig også an på hesten, om de får lov til at passe sig selv, eller om de skal være lidt mere i hænder. Ja. Hvor mange timer om ugen træner du dine heste? Eller med dine heste omgås dem? Altså, jeg træner cirka 5 timer om dagen, 7 dage om ugen. Så det er meget, det er et fuldtidsjob. Der er ikke, det er meget, meget sjældent, at jeg ikke er herude. Eller, altså det er simpelthen fordi, en fridag for en Grand Prix-hest, det betyder 3 kvarter skridt i skoven. Altså, den står aldrig bare og glor. Og det er simpelthen ligesom en hver anden idrætsudøver, at den ville blive stiv og øm, hvis den skulle arbejde rigtig meget og så ikke lave noget lige pludselig. Så fridag er svært, og ferie er svært. Trin, har du aldrig fri så? Jo, men man planlægger det sådan, så at hvis jeg tager på ferie, så er det typisk, at jeg står op klokken 5, rider hestene mandag morgen måske, og så tager afsted, og så er jeg væk tirsdag, og så kommer jeg hjem onsdag aften og rider igen. Så de der sådan 2 ugers eller 1 ugers ferie, dem er der lidt langt imellem lige nu. Men igen, det er jo også fordi, at nu er jeg nået op på det niveau, og jeg har Ranør.
i nogle år nu, hvor jeg kan være med, og det vil jeg også gerne udnytte. Så kan det være, der lige pludselig kommer et hul, hvor jeg ikke har en international hest, og så må jeg slappe lidt af der. Ja. Træner du dine tre hester selv? Ja. Der er ikke nogen andre, der må komme i nærheden af dem, eller forstår mig? Altså. Jo, men nu Ranør der, den bedste, han har det med tillid og så videre. Han har meget tillid til mig, så der tror jeg faktisk ikke, jeg kunne sætte andre op. De to andre kan jeg godt sætte nogen op på. Hvis jeg for eksempel er afsted, nu har jeg lige været i München en uge, så er der godt nogen, der kan sætte sig op og skridte og trage lidt og hyggeride dem lidt. Men sådan selve uddannelsen står jeg selv for. Okay. Og det har jeg det bedst med. Altså ikke, det ved jeg ikke. Det er jo det, der er mit job. Sådan. Kan det skade, forstå mig ret, hvis nogle andre, altså kan nogle andre komme til at præge dem? Er det det, der er i det? Det er mere sådan, når du arbejder en hest, så er det jo ligesom gymnastik, at du gør den smidig og god at ride på. Og det kræver selvfølgelig, hvad skal man sige, den grad af smidighed, jeg gerne vil have, det er en meget høj grad. Og hvis jeg ikke lige, hvis der er en, der gør det på en lidt anden måde, så kan det godt være, at den ikke føles lige så fint, når man kommer hjem. Men omvendt har de jo godt af at være ude og motionere lidt. Så det, jeg typisk aftaler, det er, at de rider dem 20 minutters tid og holder dem lidt i gang, men uden ligesom at prøve at uddanne på dem og lære dem nye ting. Det vil jeg helst selv gøre. Hvorfor har du tre heste? Altså, det der er, det er, at som jeg fortalte tidligere, så er Ranør på topplan måske, hvis jeg er heldig til, han er 16-17 år. Hvis jeg ikke har nogen ny hest parat, så tager det jo 10 år, før der bliver født en, til den er klar til Grand Prix. Så der vil jeg få et hul på 10 år. Så jeg bliver nødt til ligesom at have en pipeline af heste, selvom det lyder lidt åndssvagt, og uddanne videre på. Og Karisma, som er den næste, hun er 8 år, hun er faktisk rigtig fint med uddannelsesmæssigt, så jeg håber, at hun kan gå en Grand Prix om 2 år. Det, der også er pointen, det er jo, at man skal have nogle heste parat, for det kan være, når du når op og når et højere niveau, at du mærker, at hesten måske ikke lige har det sidste, der skal til. Og så skal man jo kunne disponere og sælge dem, hvis det er. Og hvordan holder du de tre job? Er det jo næsten, du har sideløbende. Hvordan holder du adskilt de opgaver? Altså den ene træning med en hest og... Ja. Altså godt spørgsmål. Altså, jeg kører faktisk meget med træningsplaner for hestene, på den måde, at dels hvor meget jeg belaster dem. Jeg vil gerne have nogle perioder, som er mere intensive end andre. Især konkurrencehestene skal jo køres op i gear mod de vigtige konkurrencer. Men jeg tror også, det er vigtigt at lave perioder, hvor man laver mere arbejde i skoven og mere sådan varieret arbejde for at holde dem tændte på opgaven. Udover det, så er der også hele tiden fokus på, hvilke øvelser er dårlige og skal forbedres, men også, hvordan får jeg lavet de bedste øvelser endnu bedre. Så det er totalt træningsplaner, ligesom i fitnesscenter eller et eller andet, for hver enkelt hest. Og der, når jeg sætter mig op på en hest, så skridter man 10 minutter, før man går i gang. Og det, den tid bruger jeg altid sådan lige på, okay, hvor var vi henne i går? Hvad? Bum, bum. Hvordan får du tid til både at studere, som jeg ved, du gør, og træne så meget, som jeg også hører, du gør, og så også være lidt dig selv, hvis man, du er vel også dig selv, når du rider, men altså, hvor finder du alle de her timer? Ja, det var nok det sværeste at svare på. Altså, jeg tror, jeg er altid i gang på den måde, at om aftenen og lektier, om formiddagen rider jeg typisk, og jeg er i skole nogle gange om eftermiddagen og så videre. Men altså det, der har handlet meget om for mig, det er at lave en prioriteringsliste over, hvad jeg vægter højt. Og ridningen vægter højst, så den bliver prioriteret højst lige meget hvad. Og det gør selvfølgelig, at der ikke er specielt meget social tid i perioder med venner, og det gør, at der ryger ret mange familie, fødselsdag og så videre. Men det gør også, at jeg kan godt forlange et højt niveau af mig selv i ridningen, synes jeg. Studiet, der har jeg det sådan, at det er gået rigtig godt indtil nu, og det vil jeg gerne blive ved med. Men jeg er også godt klar over, at jeg kan ikke lave 12-taller og forberede mig til OL samtidig. Så studiet fungerer sådan, at jeg gør det så godt, jeg overhovedet kan, men jeg vil også acceptere et lidt lavere niveau. Og det tror jeg egentlig er det, der gør, at jeg kan få det til at hænge sammen, fordi jeg ikke brænder sammen over at lave 20-tal på studiet. Og så må jeg også sige, at det kræver, at den vennekreds, jeg har, er jo også vant til det.
og vant til, at de inviterer mig til 10 fester, så kommer jeg til den ene. Og når jeg skriver afbud, så skriver jeg altid, jeg kan desværre ikke komme, husk at invitere mig igen. Fordi det er jo ikke, sådan er det bare. Så de er meget overbærende. Og har du også venner, der ikke er hestefolk? Ja, jeg har rigtig mange venner, der ikke er hestefolk. Okay. Og dem er jeg næsten altid sammen med op til eller efter konkurrencer, fordi det er skønt lige, hvis man har været så intensivt i noget, så er det altså rart lige at koble af. Hvordan får du råd til at have 3 heste? Og jeg går ikke ud fra, at du har et fritidsjob efter, som du ikke rigtig har nogen fritid. Men hvordan får man råd til at dyrke den her sport? Hvordan klarer du det? Altså, jeg har været rigtig, rigtig heldig i forhold til det team, der omgiver mig. Eller hvad skal man sige? Dels så står hestene jo opstallet her ved mine forældre på deres gård. Så det gør jo en kæmpe forskel frem for, hvis man skulle ind og lege bokse et sted. Ikke? Så har jeg jo også været heldig, at den hest, jeg rider på, eller de heste, dem har mine forældre avlet. Så jeg har jo ikke skulle ud og købe en hest for mange millioner. Det var nok heller ikke lige sket, men altså anyway. Så der har jeg også været heldig på det punkt. Ikke? Så i år har det gjort det lidt lettere, at Team Danmark går ind og støtter op omkring noget transport og noget undervisning osv. Altså det er sådan, så når man er i en brutotrup, så får man gratis undervisning af landstræneren for eksempel. Og det hjælper jo meget, og de giver også støtte til egen træner. Men så har jeg også for første gang fået et hold af sponsorer bag mig, hvor at, ja, nu når det er lokalt, så er der især 2 lokale firmaer, der er gået ind og bakker op. Og det ene, det var meget overraskende faktisk, en producent af bagagebånd til lufthavne, så det ligger jo ikke lige til højre benet nødvendigvis, men de synes simpelthen, det var sådan et sjovt projekt, jeg havde gang i. Så nu har jeg et helt hold mænd bag mig, og 3 kvinder, tror jeg, fra Powerstow. Så det er super fedt. Og de henvender sig selv til dig, ikke også? Jo, ja. Så det er jo mega sjovt. Så de får postkort fra stævnerne, og jamen, det betyder helt enormt meget. Også at have den ro, fordi ellers så ville jeg skulle booke kurser og holde kurser nærmest hver weekend, når jeg ikke var afsted for at få det til at hænge nogenlunde sammen. Du siger kurser. Hvilken slags kurser? Nu er det meget lang tid, jeg lavede det, men ellers så har jeg været ude og undervise i klubber, så tager man sådan en weekend rideklubber, ja, og så får folk måske 2 halve timers undervisning og noget teori. Ved du, hvorfor de henvendte sig? Har du spurgt dem om det? Dem, der sponsorer dig? Ja, altså det var fordi, de synes, at projektet med, hvad skal man sige, at kæmpe sig op, og brænde for noget også, tror jeg, og være lidt entreprenør inden for et felt, harmoneret rigtig godt med deres virksomhed. Og så tror jeg også, det er, nu har medarbejderne i hvert fald noget at følge med i, det håber jeg, de gør. Og jeg synes bare, det er sjovt, og det er et firma, der passer mig godt, fordi det er en spade af en spade, og der er ikke så meget pis, havde jeg sagt. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Og så synes jeg, det er sjovt. Altså, at det ikke nødvendigvis er noget, der lige ligger til højre benet. Men det andet, det er Scanhorse i Roskilde, jo, så det er også en lokal, som giver produkt. Hvornår stillede du egentlig op til din allerførste konkurrence? Og kan du huske? Ja, det kan jeg godt. Det var herude på Jonstrupgården i holdridning, som er det helt store tilløbsstykke herude til klubstævnerne. Der kommer jo flere og ser det end et landstævne i Danmark, fordi at der kommer bedsteforældre, onkel og tante og forældre. Og der redde jeg holdredning på min Shetlandspony, og jeg blev nummer 3. Så det kan jeg godt huske. og hvor gammel var du? 5 år. Så ja, det er jo lige lidt tid siden. Ja. Hvor mange konkurrencer stiller du op til om året? Ja, det har ændret sig lidt nu her de sidste par år, fordi jeg er kommet op og ride internationalt niveau med nørden der, eller Renør. Og det gør, at der er jeg afsted til cirka 8 internationale om året. Helt klart flest her i sommerperioden. Det bliver nok også lidt mere i år i virkeligheden. De stævner trækker lidt tænder ud, fordi de andre heste jo ikke laver så meget, mens jeg er afsted. Så de bliver primært reddet lidt i vintermånederne. Så der stæller jeg op til nogle lidt mindre stævner med de yngre heste. Men lige nu der er jeg afsted stort set hver tredje uge, fra april til september. Og det er jo afsted en uge ad gangen, ikke? Så i april var jeg udenlands 16 dage, så... Har du så din... hvem har du med dig? Der har jeg et helt fast team, som det fungerer bare. Det betyder altså sindssygt meget. Jeg har min mor med mig,
altid, som også træner mig til hverdag. Så det er en stor fordel at have hende med, både støttemæssigt, men også bare rent rideteknisk. Så har jeg min mors bedste veninde, Lene, som er groom, og det vil sige hjælper med at forberede hesten og pusse ting osv., men også lige så meget mental støtte, at hun er rigtig god til at håndtere mig, når det hele lige brænder på. Så det er sådan det faste team, men udover det, så har jeg en god veninde, og så min kæreste, som også er med på sådan skift, når de kan. Så det er et godt team. Din kæreste og din veninde, er de også hesteinteresserede? Min veninde er... Men dyrker de, altså rider de også på... Min veninde er hesteinteresseret, og min kæreste er ikke hestemand. Det kan du være, han siger det. Ej, det... Han kan sagtens finde ud af at hjælpe mig, så det er godt. Hvad betyder ragnør? Det betyder ikke noget, men det er et navn, der er sammentrukket af ragazzo, som er dens far, og svartronør, som er dens morfar. Så ridenørder, de vil sige, når de ser den på listen, så vil de sige, ah, det er måske en ragazzo. Så det er derfor. Men der er ikke noget sådan vildt. Men den hedder jo nørden i Danmark, og faktisk også nogle steder på internationale medier, der hedder den The Nerd. Så, pudsigt. Ja. Ja. Og hvordan bliver hestene navngivet? Du har lidt fortalt om det, men så du har ikke nogen indflydelse, har du det? Jo, det har jeg sådan set, men altså, hvad skal jeg sige, herude på gården, der er tit en masse, der skriver forslag af pigerne herude. Så altså, det er ikke fordi, det er noget sådan stort projekt, men det ender altid med at blive sådan lidt diskussion om det, ikke? Fordi halvdelen vil have det ene, og halvdelen det andet. Men jeg har godt kunne lide at give dem, sådan de yngre heste, nogle lidt sjovere navne end... Altså, mange heste, de hedder sådan Flying Super Dancing, altså Imagination eller andet vildt. Så jeg har gjort den lidt kortere, lidt mere enkelt. Så jeg har en Dirty Harry og en Cocky på vej. Okay. Hvor mange hester har du haft i dit liv? Det skulle jeg lige tænke lidt over. Ungefær. Ja. 6-7 stykker, kan det passe? Ja, i hvert fald. 9, ja. Nok også lidt mere. Ja. Har du nogensinde solgt en hest? Ej, det er ikke lige gået så godt med det. Jeg har lånt en hest, som jeg skulle levere tilbage, og jeg har aflevet et par heste jo som på grund af alderdom. Så jeg har skilt mig af med nogen. Hvordan er det? Altså, det er da ikke sjovt at skulle sige farvel til en hest, men jeg tror, jeg har et ret naturligt forhold til det, at hvis jeg synes, den har det dårligt, så har jeg det ikke særlig svært med at sige farvel. Og det var da ikke skægt på det tidspunkt, men det ved jeg ikke, det er jeg sgu sådan rimelig cool med. Men det der med at sælge, det har jeg da svært ved, og det har jo været især det her efteråret her, der, det er sådan med OL-heste, de skal handles inden 31.12., inden de skifter nationalitet til den nye rytter. Og der, det er klart, der var nogle opkald på en hest som ragnør, men der kan jeg mærke, at både fordi det er ham, men også fordi at han giver mig nogle chancer, fordi han er så god en hest, så solgte jeg jo ikke på det tidspunkt, så det har jeg ikke været så god til. Men altså, det siger sig selv, med den pipeline, jeg har nu på 5 heste, så skal der sælges på et tidspunkt. Det skal der? Ja, det bliver jeg nødt til. Du skal selvfølgelig ikke sætte pris på, men hvor ligger prisen på en hest som ragnør sådan ungefær? Der er jo få heste, der er oppe i den klasse i hele verden, men altså... Det er mange millioner i hvert fald. Er det for meget at sige, at de heste, du rider, er dine venner? Mere kolleger. Altså, det er ikke... Jeg vil mere sige, at det er kolleger, fordi man arbejder meget sammen, og man kan godt have en rigtig god kollega, man holder meget af. Men kan man sælge en kollega? Det kan man jo blive nødt til på et tidspunkt, men jeg har valgt ikke at sælge kollegaen Ragnør i hvert fald. Og hvad hedder dine to andre? Så har jeg Karisma og Dakar. Som også er hjemmeavlet. De er også hjemmeavlet. Hele striben er hjemmeavlet.